Hej, velkommen til. Mit navn er Anders, a.k.a. Danishgamer, a.k.a. Rockeren, yes. Velkommen til endnu en herlig omgang Lucius 2 The Prophecy, hvor vi skal igennem det her research facilities, eller det her, jeg ved ikke hvad det er, jo det er sådan noget research ting, et eller andet. Og vi skal ind, kan jeg se her på the quest ting oppe i hjørnet der. Der skal vi ind og finde noget salt, og vi skal ind og befri nogle græshopper, og det skal vi 2 steder om, og så skal vi finde Isaac Gilmore, og jeg har ingen idé om, hvem ham der Isaac han er, men lad os da komme i gang. Jesus Christ. Okay. Godt lige, de er så dejligt rolige. Hele lortet står i flammer. There was something not right there. I'm not sure what I saw, but something wasn't right. Why? What do you mean, Joe? Oh shit. Det kan måske være... Er det brormand, der er her? The Confrontation. Okay, det er det. Jeg går næsten ud fra, når den hedder det, så er det simpelthen brormand. Hvad fanden er det her? Oh shit. Du har ikke set noget. Ah, fuck. Run away. Ah! Okay, jeg tror vi slap væk. Hvad sker der for det der bilhorn der? What the fuck? Og hvad er der her? Hvad er det der? Oh, Kan vi gøre det? Holy shit, mand. Så kommer han også, mand. Far der helvede. Åh, han døde kraftigt. God damn. Triple kill, baby. Triple kill. Var det ikke triple kill? What the fuck? Jeg fik sgu da 2, 3, gør jeg ikke? Jeg kan ikke se et skid derinde. Men jeg fik da nogle nøgler ud af det. Og så er der en eller anden gut derinde. Lige der target. Åh, fuck, det kan vi ikke. Okay. What the fuck do we do? Oh shit, man. Så kommer hende trunden også der, eller hvad? Hvis vi kan få døren den anden vej, kan vi så ikke gøre det? Hvis jeg ikke lige prøver at mind-control hende lidt her. Og så få hende til at stille og roligt at gå ind i det der ild der. Det kunne være awesome. Det kunne blive very nice. Okay, det gør du simpelthen ikke. Jo, det gjorde du. Burn, motherfucker. Og jeres baby. Det er det gode ved det her spil, man kan være sadistisk på den gode måde. Så vi kan også lige tage ham der. Det tænker jeg sgu lige, vi gør. Sådan der. Very nice. More power. Vi skal lige have set. Vi har 3 talent points. Passive, control. Passive skill increases. Yes, bum. Stille og roligt. Sådan der. Så skal vi bare lige ind og finde det der salt. Hvor fanden stod det henne? Var det herinde? Der stod det. Yes, vi har absolut lige noget salt her. Der er lidt kage, ja. Sådan der. Vi kan altid godt bruge kage. Det kan vi altid forgifte med senere hen, hvis det er det. Hvor fuck skal vi så hen her? Oh shit. Du så du noget der? Så du noget? Ja, ind i ilden, mand. Up in the fire. Ja, for satan der. Vi får da bare slået nogle mennesker ihjel her. Det er sgu lækkert, da. Det skulle. Nej, det kan vi ikke. Vi skal lige... Kan vi gøre det nu? Sådan der. Uden at stå i døren. Kan vi det? Åh, det kan vi. Kan du også lige stille dig op i elen der? Det er sgu så hyggeligt, når folk brænder der. Det er sådan dejligt. Og der er bare bacon for the win her. Stille og roligt. Væk fra helvede. Ja. Skal vi herind, eller hvad? Er det herind, vi skal... Ja, vi skal igennem her på en eller anden sneaky måde her. Hvad er der herinde? Der står 2... Åh, fuck. Kan vi også få dem brændt egentlig? Det kunne være lidt awesome. Well, who do we have here? Kan du komme her? Fuck, blev du af. James, du skal komme tilbage hertil. Vi hapser ham lige her. Stille og roligt. Vi laver en mind control igen her. Det er sgu nok den bedste måde at gøre det på. Og så måske, hvis vi kan få ham ind i det her ild her, så kunne det være fucking awesome, der altså. Det kunne vi kraftedeme godt, mand. Var det lækkert? Jamen altså. Yes! Og vi steg kraftedeme også lige her. Vi skal have noget mere mana her. Vi skal have den til at, få mana hurtigere her. Så vi har fat in the keys. Sådan der. Og så ved jeg ikke om han... Åh, du har sgu da også nogle nøgler her. Sådan der. Du skal ikke stikke af fra mig. Det gider jeg kraftedeme ikke. Jeg gider ikke at løbe rundt efter dig. Det kan du tro om igen der. Det holder altså ikke. Så skal vi bare dig herover, så du også kan brænde lidt. Sådan der. Jamen, det er lækkert det her. Det er jo så smukt. Det er jo så dejligt det her. Fik du nogle keys der? Yes, det gjorde du. Sådan der. Skal vi se, hvad er der herinde? Hvad er der herinde? Hvad er det? Kan vi komme igennem det her? Det kan vi ikke, nej. Hvad er der her? Hvad er det der? Er det noget, vi skal bruge nøgler til? Vi prøver. Se, hvad der sker. Det kan altid hjælpe at trykke på diverse knapper rundt omkring i det her game her. Man ved aldrig, hvad der virker. Der løber sgu ind der foran her. Kan vi få ham ind i ilden der? Det kunne faktisk være lidt awesome. Også hvis vi kunne få ham til at brænde. Det bliver simpelthen et bacon-afsnit det her, fordi der bliver kraftedeme med switchet kød i det her... I det her afsnit der. Hold da kæft. Og jeg smørter. Lovely. Skal vi herned? Er det hernede? Free the Locust. Det må være hernede et eller andet sted. Det må være de her huse her. Stille og roligt bevæger vi os. Er det her? Nej, her. Det er herinde. Okay. Hvad er der så herinde? Er der noget her? Nope. Hvad fanden? Er det den der? Er det den der, vi skal over fat i? Det var det kraftet med. Åh, yes, så er der græshopper all over the place her. Yes. Vi releaser nogle plager ud på lokalområdet her. Det er sgu dejligt. Det var en nice. Okay, vi kan ikke komme igennem der. Så må vi lige prøve at se, om vi kan løbe igennem her. Hvad fanden skal... Åh, what? Hvad sker der? Hvad sker der? Pas. Yes. Godt lige den er bagud på lyden her. Ej, hvad sker der også for den der stemme der? Er det bare mig, eller tænker jeg også bare, at det kunne blive kræfterne godt lige have lavet lidt bedre? Er det bare mig? Jeg tænker lidt, det er bare mig. De kunne sgu godt have lavet en bedre demonic voice. The fuck? So that those who survive this reign of hell on earth will be worthy of God's love. Det er simpelthen brormand, det der. Det er simpelthen vores modstander, som vi skal, som vi kæmper med den sorte trone om. Oh yes. Altså, bror mand. Hvad sker der? Hvorfor løber du efter mig, mand? Gå nu væk. Du skal ikke løbe efter mig. Gå nu væk. Ej, mand. Gå herover og brænd eller et eller andet. Fald død om. Hvad nu, hvis vi går ind i ham? Kan vi det? Nej. Det kan vi ikke. Okay, fuck dig. Du får lov til at stå der, så. Du slipper. Og jeg så der lige sådan en ting til. Så fik vi befriet The Locust. Oh, yes. Men hvordan gør vi det her med ham her? Kan vi løbe ind i ham og sige, hey? Nej, fuck! Det kunne vi ikke. Oh, shit. Og har vi noget inventory her? Hvad med det der salt der, vi samlede op, kan vi gøre? Er det måske det? Jeg tænker lidt, salt, det er sådan noget typisk sådan noget demonic. Det kunne vi. Sådan der, vi har totalt banish. Vi har bare smidt mig helvede til stille og roligt. Very nice. Very nice. Hvad er det? Det er awesome, men det er lækkert. Og du hænger der stadigvæk. What the fuck sker der for det? Holy crap, mand. Ja, men hæng ind der. Bare hæng på, mate. Det skal nok gå. The fuck. Nej, vi kan ikke gøre en skid alligevel her. Hvad skal vi her? Head back to the main road. Okay. Det gør vi så. Hvor fanden var det? Var det hernede? Det var hernede, vi kom fra. Header vi the back to the main road. Stille og roligt. Skal vi så igennem alt det der? Nej, det skulle vi ikke. Super. Endnu et kapitel i det her awesome game er afsluttet. Mit navn, det er Danishgamer2605, a.k.a. Anders, a.k.a. Rockeren. Hvis du har tænkt dig at følge mig her på kanalen, så gå endelig ind og tryk på subscribe-knappen og giv videoen et like, hedder det. Og skulle du være interesseret i at følge mig på andre sociale medier, så finder du selvfølgelig også link til dem nede under i beskrivelsen. Der er både til Facebook, til Twitter og til Twitch. Så vi ses næste gang. Tak fordi du kiggede med.